Ready. Go ahead. Mit navn er Lars Bastrup Jørgensen. Lige nu så deltager jeg i et intensivt sprogkursus i hebraisk her på Haifa Universitet, fordi jeg gennem nogle år nu er kommet til Akko, hvor jeg har venner. Og da jeg den her gang og har lidt længere tid, så vil jeg bruge lejligheden til at deltage i det her Ulpan-program. Jeg kan kun anbefale danske studenter at komme til universitetet her i Haifa, fordi det er et ikke så stort universitet, hvor man ikke bliver tabt for sig selv. Og det er særdeles professionelt, velorganiseret, og staben her er altid parat til at hjælpe en, så man føler sig hjemme og kan komme i gang med de studier, som man nu gerne vil i gang med.